Valget til andelsrepræsentantskab i Kalundborg, Lolland og Næstved kommuner nærmer sig. Andel Danmarks førende energi- og fibernetkoncern er et andelsselskab, hvor man som andelshaver har indflydelse og mulighed for at påvirke selskabets retning gennem repræsentantskabet. De 159 medlemmer i repræsentantskabet er sparringspartnere for andels bestyrelse og direktion og med til at vælge bestyrelsen blandt repræsentantskabets medlemmer. Valget er en vigtig mulighed for andelshaverne til at støtte op om den grønne omstilling og den regionale udvikling. Afstemningen finder sted fra den 3. til den 24. marts kl. 12, og alle andelshavere i de berørte kommuner opfordres til at deltage. Og med her i studiet, der har jeg Anne Pontoppidan Thyssen, afdelingsleder i Andel. Velkommen til dig, Anne. Tak skal du have. Hvad vil du sige er det fedeste ved andelsselskabet som ejerform, hvis man spørger dig? Altså langt det fedeste ved andelsselskabet som ejerform, det er, at det er andelshaverne, der ejer andelsselskabet, og det er Andel jo. Og det fedeste, det er, at man som et andelsselskab ikke skal tænke på at skabe et overskud til nogle aktionærer, men man kan investere langsigtet i infrastruktur, som Andel jo gør, og det vil sige, at vi skaber værdi og vækst for andelshaverne, der hvor vi bor. Det andet, som er mega fedt ved andelsselskabet, det er, at det er baseret på demokrati, og det vil sige, at alle os, som er andelshavere, vi kan stemme, når der er valg til repræsentantskabet. Vi har indflydelse og kan stille op til netop repræsentantskabsvalget og kan stemme på dem, som gør. Det er demokrati, og demokratiet er jo presset i øjeblikket ude i verden, så det er noget, jeg synes er virkelig vigtigt. Men der er jo nok også mange forbrugere, som slet ikke er bevidste om, at de er andelshaver eller medejere, og så slet ikke bruger deres mulighed for demokratisk indflydelse. Giver det så mening at snakke om, at det er forbrugerejet, når bevidstheden slet ikke er der? Jamen det gør det, og vi arbejder hver dag på at øge bevidstheden og skabe kendskab til andelsselskabet. Fordi det er klart, at vi er afhængige af, at andelshaverne ved, at de er andelshaver, og at de kan stemme, når der er valg i deres område. Sidste år, der udbetalt Andel 2.500 til alle andelshavere, og det gav jo helt naturligt et kendskab til Andel og andelsselskabet. Og det har vi fulgt op med, at rigtig mange har sagt ja tak til at modtage en mail fra os, hvor de kan få information om andelsselskabet. Så flere og flere kender os heldigvis. Og så er vi jo til stede i radioen i dag, vi er på sociale medier, i de mere traditionelle medier, for at fortælle om andelsselskabet og valget. Postkassen modtager alle et brev i, som kan stemme. Så vi håber, at man ser det. Okay, så også den gode gamle postkasse? Også den gode gamle postkasse. Sådan. Den har vi erfaring for virker. Men hvordan arbejder I ellers for at udbrede kendskabet til at være andelshaver? Jamen det gør vi ved vores aktiviteter. Vi fortæller jo om de ting, som vi gør, når vi uddeler donationer, hvilket vi gør et par gange om året. Vi har en ildsjælepris. Vi har en skoletjeneste, som inviterer 5. og 6. klasser til Svindinge for at samles omkring vores store globe og høre om grøn omstilling og energi. Vi har et 2030-legat, hvor unge kan få støtte til at tage en erhvervsuddannelse, som vi har brug for, og mange andre ting. Og så er det jo altså denne gang Kalundborg, Lolland og Næstved, det drejer sig om, og det er der altså valgt til nu. Med dine ord, hvorfor er det så vigtigt at stemme? Jamen det er enormt vigtigt at stemme, fordi man kan. Og hvis man ikke selv bestemmer, så er der andre, der bestemmer. Og energibranchen er enormt vigtig, også i denne her tid. Så man må gøre op med sig selv, håber jeg, man vil. Sige, hvad er det, der er vigtigt for mig? Er det lave energipriser? Er det den grønne omstilling, der går for langsomt? Og så finde en kandidat, som står for det, som man selv synes er vigtigt, og så stemme. Det er virkelig vigtigt, at vi hver især bidrager i øjeblikket, og ikke bare læner os tilbage og lader udviklingen gå den vej, som vi gør i øjeblikket. Anne Pontoppidan Thyssen, afdelingsleder i Andel. Tak fordi du vil være med. Velbekomme.